Eller er du klar til at få flægt? Du stiller det over for mig. Kom nu. Og du er lort. Ej, du er dårlig, Arnold. Kom hen og hent dine ting. Nej, hallo, Arnold. Nu er vi lige begyndt på det her. Bare fordi du taber. Jeg kommer lige til at kaste min... Jeg er stadigvæk nede. Jeg skal lige have fat i min diamond økse. Jeg havde den lige. Prøv at blive min iron økse. Eller min diamond økse, mener jeg. Jamen, hvordan gør man det? Nu kommer jeg også til at kaste mit sværd. Men jeg har stadigvæk nogen økse. Der er ikke noget armor på. Du er lort.